sidder sikkert og tænker over, hvad det her går ud på. For bare et øjeblik siden var jeg sammen med min bror Charlie. Det er magi! Nej, lad være, Charlie! Og nu er det så her, vi endte. Vi er på vej ud på farlig grund. I denne verden er intet, som det ser ud til. Jeg er nødt til at finde min lillebror. Hvad sker der for det her gakkelakssted? Jeg har bare brug for lidt hjælp. Du får en rimelig hyre. God. Det der er ikke godt. Jeg kan glæde dig med. Jeg har kontakter overalt. Nu skal vi have det lidt sjovt. Ja! Wuk, wuk! Ah! Omfavn følelsen! Efter mig! Ikke? Det her var bare skræl. Jeg er på vej, lillebror! Slip bedste løs! Nu kommer han, nu kommer han, nu kommer han, nu kommer han, nu kommer han.